Så starter jeg med en resultatopgørelse, opstillet i kontoform. Og så skal vi overveje, hvad har vi til venstre? Der har vi vores omkostninger. Og til højre har man indtægterne. Hvilke konti kunne man have under indtægter? Den helt store vil være omsætning, eller årets varesalg, og det kan også være renteindtægter. På venstre side har man omkostningerne, og det kunne fx være vareforbrug, som er omkostningerne til de varer, vi har solgt. Det kunne være salgsfremmende omkostninger, det kunne være lokale omkostninger, og mange andre. Derudover har vi jo en konto, der holder styr på, hvad vi ejer, og hvor pengene kommer fra. Det er vores balance. Balancen er et øjebliksbillede, så det er per en bestemt dato. Til venstre har vi aktiver, og til højre har vi passiver. Det er nogle frække ord, som man ikke lige kender måske, så vi kan også sige, at aktiver, det er det, vi kapitalanvendelse. Det man investerer sine penge i, og til højre, hvor vi har vores passiver, det er der, hvor pengene kommer fra, eller kapitalfremskaffelse. Hvad kan man investere sine penge i en virksomhed? Typisk kunne det være en bygning. Det kunne være varelager. Det kunne være maskiner. Og hvor skal pengene komme fra? Jamen, de fleste virksomheder vil det være en ejer, som skyder penge ind i virksomheden, og det vil være i form af egenkapital. Hvis man ikke selv kan skaffe pengene, så må man låne, og det kan fx være i form af et banklån. Her har vi altså en oversigt over, hvor vi tjener pengene i form af indtægter, vores omkostninger. Når vi trækker de to fra hinanden, så har vi et overskud eller et underskud, og hernede har vi vores passive, det er hvor pengene kommer fra, og herover har vi vores kapitalanvendelse, hvad virksomheden bruger sine penge til. Debit og kredit, aktiv og passiv, vi er jo alle samme båd. Når man skal til at bogføre, så vil man til udgangspunkt i resultatopgørelsen og balancen, skal vi stadigvæk have i tankerne. Men ellers går vi ind og ser på de 4 bogføringsregler. Det første det er, hvilken konti skal man bruge, hvor i årsregnskabet finder vi kontoen. Er det en debitsaldo eller en kreditsaldo, og bliver den større eller mindre? Min huskeregel er større saldo, samme side som saldoen, større SS, mindre saldo, modsatte side, MN. Og endelig skal debit og kredit være lige med hinanden. Lad os prøve at give et eksempel. Vi forestiller os, at vi har haft et varesalg, og vi har en kassebon, og nu har vi så dagens varesalg. Vi skal bruge 2 konti, og på handelsskolen der bruger vi sådan nogle T-konti her. Og det første spørgsmål er,
Hvilke konti skal vi bruge for at registrere dagens varesalg på 1000 kroner? Hvor skal vi gøre pengene? Ja, det gør vi ind i kassen. Og som jeg sagde før, da jeg gennemgik resultatopgørelsen, så er det varesalg, det bliver også kaldt for omsætning. Så den anden konto, vi skal bruge, det er omsætning. Det var det første. Det næste, vi skal spørge om, det er, hvor i årsregnskabet. Kassen, hvor finder vi den henne? Det finder vi over balancen i aktivet i debitsiden i venstre side. Så sidder vi et lille kryds her for at huske os på, at det er en debitsaldo. Omsætningen, den har vi stået op på resultatopgørelsen i højre side, i kreditsiden. Så der sætter vi et lille kryds her i højre side for at minde os om, at det er en kreditsaldo. Det var nummer 2. Nummer 3, det er, skal saldoen være større eller mindre? Når vi har solgt nogle varer, så får vi penge ind i kassen, det vil sige, at vores kassebeholdning bliver større. Så det var større samme side som saldoen, det vil sige, at vi skal bogføre i debitsiden. Så vi skriver 1000 kroner her i debit. Og omsætningen, det vil sige, det samlede vi har solgt for i den her måned for eksempel, det vil blive større, fordi vi har solgt for 1000 kroner. Så det er igen større samme side som krydset. Ja. Så vores samlede omsætning er blevet 1000 kroner større. Det var spørgsmål 3. Så kommer spørgsmål 4. Har vi nu debiteret og krediteret lige meget? Vi har debiteret 1000 i kassen, og vi har krediteret 1000 i omsætning. Så det stemmer. Tada! Så har vi lavet vores første bogføring. Hvis vi skal give et andet eksempel, så kunne det være, at vi har købt nogle varer. Hvis vi har købt nogle varer, så skal vi have varekøb. Kontant. 2.500 kroner. Så går vi igen tilbage til det første spørgsmål. Hvilke konti skal vi bruge? Når der står kontant, så er det altid kassen, vi bruger. Så vi skal finde kassen igen. Og ja, hvor gør vi varerne, når vi får dem hjem? I første omgang vil vi nok lægge dem på et lager. Så vi har vores varelager her fra balancen. Det var det første spørgsmål. Næste spørgsmål, hvor i årsregnskabet finder vi de 2 konti. Balancen, kasse, står til venstre i debitsiden, så vi sætter et kryds i debit for at minde os om, at kassen har en debitsaldo. Varelager. Varelager er faktisk også et aktiv, som står i debit, så derfor har den også en debitsaldo. Det var spørgsmål 2. Og spørgsmål 3. Hvad vil der ske med vores kassebeholdning, når vi køber for 2.500 kroner? Kassen bliver mindre. Mindre saldo skal bogføres i modsat side. M-reglen. Hvad vil der ske med beholdningen på vores varelager? Jo, vi vil få flere varer ind på lager, så vi har en større varelager. Det vil sige, større saldo, samme side. 2.500. Er debit lige med kredit? Ja. Tada! Så har vi lavet det til bogføring. Så let er det at bogføre.